Jeg hedder Kevin, og jeg er 28 år og arbejder som fodboldspiller, personlig træner og er medstifter i træningsfællesskabet Fit Club KBH. Fra barnsben har mit mål altid været at blive professionel fodboldspiller. Det opnåede jeg allerede i en alder af 19 år, så på det punkt har jeg jo sat mig mål, som jeg har nået. Det er måske ikke engang et mål, det var nok mere en drøm. Nu er jeg stadig fodboldspiller og har stadig store drømme om at opnå nogle ting, men det er jo klart, det ligger jo ikke på højeste plan længere. Det der måske ligger i det er at finde glæden i det og finde glæden i at give min erfaring videre til andre. Den største begrænsning for mig er døgnets 24 timer. Det er jo både positivt og negativt i den forstand, at alle har 24 timer, så man kan ikke bruge det som en dårlig undskyldning. På det andet punkt, så er der også kun en vis mængde, man kan proppe ind i de 24 timer. Isis går ind og hjælper, både i forhold til mellemmåltider, men også i forhold til den her sukkertræng, man kan få, når man træner meget.